Hvad så, Victor? Hvad er status? Status er, at jeg kom pige på fødderne. Det skal du have af. Og det sidder rigtig godt fast. Det sidder fast i de hår, man har lige på fødderne. I'm all good. Det var godt at høre, mand. Så er Niel. I dag der har Victor fødselsdag, og det er dagen efter i går. Det er sådan dagen efter i går, så vi er sådan lidt med kroppen. Så i dag der holder vi en chill dag, tager bare ud i en flad by. Vejret er godt, vejret er dejligt. Og så må vi se hvad der sker derfra. Vi har fået et bælte i. Tillykke med dagen. Tak. Så er bare, hvis vi kører her. Sidst. Lad os se. Du var også god til at vinde sidst. Ja. Den er oppe. Det skal vi ikke, så vinder du her. Vi kan bare køre bare en brav liga. Jo, Kien kan godt. Det kan alt. Så kan vi bare Laver luk. Og den der passerer skam. Er den der? Det år. Den passerer skam. Vi ankommer til Spital. Vi skal så meget ind og se om vi kan få fat i en kazoo eller 3. 100. Jeg har en kasse. Sådan en her, du smager. Og det er venstre, der Riptide, den hedder Riptide den der. Det blev til intet mindre end 3 kazooer inde i vores musikforretning her. For det er det, man får, når man sætter 3 idioter ind i musikforretningen. For at købe kazooer. Men så skal vi ned og have en papflyver også, eller? Ja. Det er stadigvæk 13 minutter til at åbne. Så tager den lige, men sikkert synes. Det er svært at finde ud af, hvis jeg trykker det. Altså, er vi på 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2 lyd, eller? På samme tid? Okay. Ja. Hvem? Skal vi have? Den er ikke? Nej. Nej, den anden ende. Det er ikke den ende, Victor. Det er den store ende. Okay. Nej, det er den lille, ikke? Nej, det er den store ende. Det er der. Okay, der er 3 muligheder, vi er 3, okay? Jeg tror, jeg rammer den første gang. Skal vi sige... Nej, det er den anden ende, Victor. Skal vi sige, at man får kun et forsøg per gang, indtil der er en, der rammer den. Okay. Hvem prøver først? Det gør Victor. Vi planer fødselsdag. Du har fødselsdag. Jeg kører bil, har ikke set. Stop ham. Victor, du er nødt til. Ja. Du er nødt til at kazoo den. Jeg er i gang med noget meget avanceret. Ja. At kazoo er endnu mere avanceret. Har du set den bil til højre, Victor? Så, Victor. Okay, det her, Victor. Nu prøver du din kazoo. Bare lav lyden. Et pust. Hvor skal jeg? Du skal starte. Ja, det er med mit musikalske... Kom nu. Kom nu. Det er den anden ende. Der er pust i lortet. Kom nu.
det vel Mikkels tur. Du og de ikke, der hvad? Er det så min tur? Ja. Okay, hvad er tricket? Ja, okay. Hvad er tricket? Hvad gør du? Kæft, bare I ringe til at spille kazoo. Hvordan gør du? Det var bassen. Okay. Jeg kan til at sige noget til at starte med, så stopper det bare. Kilen har fået motor. Åbn herovre. Tak, mand. Bedste investering nogensinde. Det her, det bliver jeg god til. Jeg håber ikke, den falder i tagrenden. Du kan også have blå overflade. Kan vi ikke tage at finde ud af det endnu? Det er nærmest, du skal bare holde med tænderne på den nærmest. Du skal bare sige, ja, Victor har den! Styrk lige den der, styrk lige den der. Det var kunst at spille kazoo. Der er en mand på cykel. Okay, er klar? Bare ned i omdrejning. Bare trin forbi, bare trin, vi kan komme ud. Mit vindue, mand. Ja. De ansigtsudtryk. Der kommer en mand derovre. Ja, der er en til jer. Nu kommer det bare ud igen. Ja, mit vindue, det er der ikke. Han kiggede også lidt. Så nu. Tesla ind i år. Nu er det bare et stykke lorteblæk, der er så fucking fedt. Ja. Vi skal en anden vej. Det er slet ikke opdaget. Ikke? Kazoo Master. Level 100. Du gør præcis nu. Så bliver det bare ikke lige der. Ja, hva'? Jeg fik ikke lige købt jeres kazoo-vedhæng med. Fortezza di Montepulciano. Ohne Sympathie und Buchstaben, das ist doveva essere a cuore.
4 weißer Hits am Ende der Stunde und einer, der sich gerade herrichtet für die White Nights in Feld. Det kunne være sjovt, hvis man kunne spænde den på udstødning. Jeg tænker også, hvad fanden er det for en motor, der ligger i den Kia? Mikkel har den her flyver, vi skal ud og flyve med nu. Nu kan Sura sådan lidt over. Hey Emil. Den skal vi ud og teste flyve. Vi overvejer at kaste den ned fra et bjerg. De reasons. Kaster den ned fra et bjerg. Hvis vi kommer op på et bjerg. Vi skal bare overleve, hvis vi skal. Jeg havde det der. Det er det Victors fødselsdagsfest. Yeah. Dårligt sikkert. Allerede. GG, godt kast. GG, god main flight. Vi får igen. Er det klar? Ja. Hvis du rammer en af de der, så er der... Nej. Jeg kaster. Fis den du. Så er en blomster. Fyr nu bare til. GG. Der skal noget mere væk. Emil, du spiller temaet fra Jurassic Park. Victor ligger så nede under bilen. Eller ved siden af. Man skal ikke kunne se nogen af jer. Så skal I bare lige pludselig bare stikke hovederne frem. Ja, høj. Se, det er den nye Jeep. Jeg siger også lige, vi korter det. Abort! Vi skal bare lade som om det er vores der. Hallo? Vi er lov. Yep, så det. Prøv at skyde den. Prøv at kaste den herover. Oh. Fandt du den af, der. Jeg introducerer lige den nye Jurassic Park Jeep. Så det er den helt nye Jurassic Park Jeep. Kæmpe stor motor. Indbygget stereo. Der mangler en motor, Victor. Ja, det ser ret godt ud, hvis den har taget hele kurven og så fortsat ud over skrænten. Med din glasur. Han er sådan en type, der kan komme ud over. Kom så, Victor-typen. Du har ret.